Close, hva'? På vej. På vej. Du kan lige fremme deroppe. Det er så langt siden, jeg også har set det. Ja. Det er fucking fedt, vi går i skole sammen. Ja, jeg elsker det også. Jeg elsker det. Det er så dejligt. Hvad sker der? Jeg bliver... Fuck! Hvad laver du? Ja, for helvede, det skulle da rigtigt. Det går bare ind her.